Og så velkommen til dig, Joachim B. Olsen, Liberal Alliance. Du siger, at den højeste dagpengesats er 10 kroner over mindstelønnen i industrien, når man ser på timelønnen. Hvor har du det fra? Jamen, der må jeg jo indrømme, at det er ikke rigtigt. Det er sådan, at den er 5-7 kroner højere. Så jeg sagde noget, der var 3 kroner forkert, men min pointe den er, at man taber stadigvæk penge på at tage et job til industriens mindsteløn i forhold til at være på højeste dagpengesats. Men så er der en række andre fordele ved at tage arbejde, som også spiller med i overvejelserne. Man får en 6. ferieuge betalt, man får mulighed for tillæg, hvis man arbejder særlige vagter og den slags. Hvorfor tager du heller ikke det med i regnestykket? Der er jo alle mulige tillæg, man vil kunne tage med, men faktum er også, at der er folk, der arbejder til 110 kroner i timen. Men er muligheden for pensionsudbetaling senere i livet, en ekstra ferieuge, mulighed for tillæg og den slags faktorer, ikke netop noget af det, der gør, at det kan betale sig at arbejde? Det mener jeg ikke skal regnes med, fordi det er ikke noget, der gør, at det kan betale sig på den korte bane. Men det er jo netop de faktorer til sammen, der kan gøre, at der er et øget incitament til at tage et arbejde. Men jeg har aldrig sagt, at det på den lange bane ikke godt kan betale sig at tage et arbejde. Okay, Joachim B. Olsen, så skal vi have sandhedsbarometeret frem. Du får lov til at placere den røde prik. Er det sandt, som du sagde, at højeste dagpengesats er 10 kroner over mindstelønnen i industrien som timeløn? Nej, det er ikke korrekt, at den er 10 kroner over. Så hvis jeg ligesom skulle placere den her, så ville det ikke være rigtigt. Men, altså over ved sandt? Ja, hvis jeg skulle placere den lige her. Det vil ikke være rigtigt? Det vil ikke være rigtigt. Men pointen er, højeste dagpengesats, den er ikke 10 kroner højere, omregnet som timeløn. Den er 5-7 kroner højere. Så taber man penge på at tage et job til industriens mindsteløn, hvis man er på højeste dagpengesats. Ja, det gør man. Så derfor så vil jeg sige, at mit udsagn, det er sandt. Men jeg placerer den her. Så din pointe var sand, ja, synes du, men var dit udsagn sandt? Nej, det var ikke sandt, at det var 10 kroner, men så hvor skal den røde prik stå hen? Jamen, jeg synes, den skal stå her, fordi det der udgangspunktet for debatten, det er, taber man penge på at tage et arbejde, hvis man er på højeste dagpengesats i forhold til at være på industriens mindsteløn, og det er sandt. Joachim B. Olsen, mange tak skal du have. Det var slet.